sammen, og velkommen til den her kanal. Jeg hedder Thea. I dag skal jeg lave en 7 second challenge. Og i dag har jeg den her skønne pige. Ja, okay, lad os gå i gang. Vi har nogle challenges stående på vores telefoner, og så skiftes vi til at give hinanden en challenge. Tag dine sokker af og på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg fik et point. Lav en rap om en pizza. 1, 2, Der var engang en pizza, og den var mega lækker, fordi jeg elskede den. Ja. Jeg kan gå til jer. Ja. Så får hun point mere at føle mig god. Tegn en kat. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var over. Okay, du får point, kun fordi jeg har 2 point. Sig 7 ting om dig selv. Jeg er smuk, 1, jeg er mega lækker, 2, jeg 3, elsker lasagne, 4, jeg har en hund, jeg har høns, jeg har kaniner. Hvor mange sagde jeg? det ved jeg ikke. I hvert fald ikke 7. Okay så. Jeg fik point. Okay, lav en romantisk historie om en hund og en kop. 1, Der var 2, engang en 3, kat og en hund, som 4, godt kunne lide hinanden. 5, Og 6, så 7. blev det skilt. Det er ikke en romantisk historie. Nej, så fik jeg point. Syng den første sang, der falder dig ind, bare som rap. 1, Lille 2, Peter Edvard kom med 7. Så kommer regnen og skyller ham ned, og det var da leg. Jeg kan ikke. Den er godtaget. Godt så. 4-2, tror jeg. Nævn 5 blonde personer, du kender. Emilie. 2, 3, 4. 4, 5, Dig. Mig. Ida. Ej, jeg har mange flere med. Hvorfor? Jeg fik 4. Ja. Okay. Lav en scene på Titanic. 4. Har ikke noget. 6, 7. Nej, den er så ikke godtaget, fordi... Nej. Too late. Point til mig. Hvad står der? Så 3, 4. Nej, 3, 5. Hold på din tunge, mens du introducerer dig selv. 1, Hej, jeg hedder Lille. Jeg hedder Tanne. Og jeg hedder... 6. Nej, det var jeg sige. Okay. Får det. Okay. Slik din albue. Det kan man ikke. 5, 6. Nej. Så står der... Så er der så 5 her. Lav en sang om et viskeleder. Viskeleder er for seje. De kan viske blyantstreger ud. 10, 7. Du skulle have gjort den sætning færdig. Jeg fik ikke noget point. Tegn en tegning af dig selv, så flot du kan. 3, 4, hele kroppen og det hele. 5, 7. Er det ikke smuk? Den har kun et øje i det. Jeg fik ikke point for katten. Jeg har glemt min brille. Giv alle dine fingre navne. Agnete, 4, 4, 8, 5, 6, 7. Nå, skal jeg tage den anden? Nej, 8! nu står der 7, 4. Ej, jeg havde 5. Syng en Disney-sang. It go! Let it go! 5, 6, 7. Nej, du nåede ikke til at blive færdig. Eller? Nej, det går. Bare en lille pony. Altså 8-5. I think so. Lav en rapper den ting, der er lige ved siden af dig, og ikke mig. Hårbuster. Nej, det er ikke med. Hårbuster for sej. De kan børste dit hår, og de er mega sej. Yeah. Nej, hvorfor siger jeg hele tiden 8? Okay. Hvor meget står der nu? Så er der 6. Lav 4 forskellige aksanger. 1, Bonjour. 3, Angre. 4, Det er kun 2. aksanger, det er når man siger for eksempel how you doing. Du sagde det. Okay, men du lavede ikke. Eller kun 2. Ja, Nævn 4 ting, du aldrig ville finde i et køkken. det skal bedre. 3. Hunger Games tidligere. Syv. Baby lips. Det er noget, det ikke. Nå, hvad står der så? Okay,
Tæl en joke, der ikke giver nogen mening. Og bare en gang en 3. Hvad ved du? 4. 5. Jeg synes, den gav mening. Så du gør det, så giver det ikke nogen mening. 10 tips. Sig lol 12 gange hurtigt efter hinanden. Jeg er færdig. Jeg tror, jeg sagde det mere end 12 gange. Jeg tror, du sagde det 7 gange. Nej, jeg får point for den der. Okay. 10-7. Last question. Prøv at få mig til at grine. Kom nu. Jeg tror, der er gået 10 sekunder, jeg glemte at tælle. Jeg fik point der. Jeg er stadigvæk. Tak fordi I så med på den her video. Husk at give det en like, og husk at abonnere. Hej, vi ses næste gang. Ja!